Hej sammen og velkommen til, det er Røde Panda her, og jeg er så til Røde Kvirusk med sammen med nogle af mine gutter, eller hvad man skal kalde det, i Kjernblok. Det er fra, det er dem fra, hvad han nu, fra Røde Panda spiller basketball med gutterne, og ja, og vi er på vej, så ja, jeg får lov til at se lidt, hvad der kommer til at ske her, så ja, ja, nu kommer jeg, vi er været kørt, så ja, vi ses bare derovre. Vi har siddet på vores musik nu. Er jeg ret i det? Og vi er sammen med ham her. Og ham der, og så er mig afsted, Rød Panda. Og så Toseren er her ikke. Han er ikke blandt os lidt nok. Vi er to, vi har væk mig. Mig. Mm-hmm. Hjem igen. Hvad er det? Det bliver så mere sammen til Rød Panda. Det var jo Rød Pandas video her. Men ja, jeg vil jo undskylde lidt over. Meget frem igennem videoen, og ja, jeg kan rocke rusk t-shirt, Red Panda selvfølgelig. Så ja, tak fordi I så med, videoen bliver meget kort, lige meget.